Hej med dig. Jeg vil lige vise en af mine absolutte yndlings yogastillinger, eller noget bevidst bevægelse. Jeg ved ikke, om man kan kalde det en yogastilling. Men den er god til sådan at lige få masseret og frigjort lidt til hele brystkassen. Brystkassen, hvor vi godt kan være en lille smule foroverbøjet i vores foroverbøjede tilværelse. Så den hjælper lige med sådan at få åbnet, løftet lidt plads her på fronten igen. Så ned og ligge med et tæppe. Du bestemmer, hvordan tæppet skal være rullet. Om det skal være en stor bølle eller en lille bølle, du skal ned og ligge på. Og så ligger du sådan ved skulderbladene, på skulderbladene. Du kan mærke lidt frem, om det er sådan nede mod spidsen af skulderbladene, eller lidt mere op mod skulderen, du ligger. Tæppet sådan kommer ud fra under armhulen, så du kan ligge med armene ud fra siden af kroppen. Og så tager du dig lidt tid til at ligge her. Du bestemmer, om dine ben er bøjet med fodsålerne i gulvet, eller benene er strakt ud. Og hvad der sådan er rart. I se sådan, at hoften er landet godt. Fornemmelsen af, at der sådan kommer et lille løft bagfra. Der er noget, der støtter dig og løfter dig bagfra. Så brystet får lov at blive åbnet lidt. En lille modstilling til at være foroverbøjet. Og så når du har ligget her en lille rum tid, måske er det 1 minut, måske er det 7 minutter, hvad du sådan finder fornøjeligt. Det kan være, at du sætter dit allerbedste yndlingsmusik på og ligger og nyder det imens. Så kan du rulle ud på den side, du har lyst til, sådan så du kommer ud og ligger på siden af brystkassen, stadig med tæppet under dig. Og så ser du, om du kan hvile hovedet på din arm, og hvis det ikke er rart for armen at ligge her, så tager du armen ud frem foran dig, og så måske har du en pude eller andet til hovedet, eller hovedet kan komme ned og hvile på gulvet. Jeg synes, det er dejligt at lade armen ligge her. Det er fordi den kan det. Hvis den ikke kan det, så er det jo ikke rart. Men så får man så armen også sådan lidt massage fra tyngden af mit hoved. Og så begynder jeg ellers at ligge og vugge her, sådan lidt frem og tilbage på siden af brystkassen. Jeg er lidt nysgerrig på, om jeg er landet sådan mod taljen, altså lidt langt nede på brystkassen, eller jeg er mere oppe i retning af armhulen. For lige sådan at få en oplevelse af, hvor meget længde der egentlig er på brystkassen. Det er et ganske stort område. Tæppet rører ikke hele siden af brystkassen her. Så der er altså et valg at træffe for dig, om du skal være nede, eller på midten, eller mere oppe på siden af brystkassen her. Øverste ben her kan du lige sådan se, om foden skal i gulvet lidt bag dig, for at du kan ligge og blive støttet lidt i dine vuggende bevægelser her. Når du ligger og vugger, så kan du se, om det sådan skal foregå langsomt, mere som sådan et rul frem og tilbage. Kunne vi måske bruge billedet af sådan en stor bølge, der langsomt lidt slår ind på en stor strand og har en lang strækning at gøre med. Og sådan den vuggende fornemmelse, den er måske lidt mere hurtig, lidt mere rytmisk, sådan du er et lille sted, hvor du ligger og vugger og er nysgerrig. Nysgerrig på sådan det, der er sanse, det der er fornemme. Trykket fra tæppet op mod brystkassen. Og så fornemmelsen af, om der er kontakt til knogler, eller det er muskler, bindevæv. Hvad det sådan er, der modtager tryk. Jeg kan afsløre, at det er det hele, der modtager tryk. Men du har måske en fornemmelse af, hvor du sådan har mest at mærke, mest at fornemme, mest at sanse. Igen kan du ligge her i 1 minut, eller du kan ligge her i 7 eller 20. Når du synes, du er færdig, så kommer du tilbage og ligger ind. Lægger armene, kom ud et hvil her. Og sørg for at bruge hvilet her på sådan at mærke, hvordan siden neutraliserer sig igen. Altså at det aftryk, der sådan er at mærke fra bevægelsen, du lige har været i, lige så stille aftager. Så vi kan sammenligne det med, hvis man er ude at løbe. Nu har jeg aldrig været den store løber, men jeg har da indimellem løbet efter en bus eller et tog. Og så er pulsen oppe, og særligt hvis man ikke er i særlig god form, så skal pulsen bruge lidt tid på at komme ned igen. Og det samme her. Jeg vil lige sådan, nu lander jeg lige tilbage og er nysgerrig på, hvordan det aftager det lille aftryk, der er skabt på den ene side af brystkassen her. Og så gør du klar til at rulle om på modsatte side. En lille favorite. Jeg håber, du vil nyde den. Hej.